Hej, mit navn er Boris. Hej, mit navn er Fie. Vi er søskende, Ja, det er sjovt nok. og derfor er vi ikke vilde med hinanden. Nej, det er der mange, der tror. Er I okay? Vi er hermed tilmeldt os YouTube. Sådan, mand. Bingo! Vi vil lave Askers videoer, da vi får 1000 spørgsmål hver dag. Ja, og det kan godt være svært at svare, når man får de samme spørgsmål hele tiden, og godt kan blive sådan lidt, okay, altså, så. Har jeg ikke svaret på det? Men selvfølgelig ved I Ja, det ikke. det er det, I ved jo ikke, om jeg allerede har svaret på det. Så nu laver vi videoer med spørgsmålene, fordi så kan folk ligesom få deres svar i videoerne. Vi slutter. I skriver bare noget i kommentarboksen, hvad I nu vil høre om. Det ved vi jo ikke. Ja. Hvis I har et spørgsmål til enten Boris, jeg eller os begge to samtidig måske, så kom med det. I skal ikke være bange for at spørge. Vi vil forsøge at lave en video hver dag. Ja. Og vi bider ikke, med mindre I til den slags. Nej. Så ja. Vi vil gøre videoen kort og slutte af nu. Ja. Så det var vores første video. Yes. Dog, så svarer vi ikke på nogle spørgsmål endnu. Hold jer mundre. Hold jer mundre, som Boris ville have sagt. Hej. Hej.